Jamen, vi er på vej til Sønderis, min gamle hjemmebane. Hvor jeg både har boet i min hele ungdom, og hvor jeg har spillet fodbold, da jeg var helt lille til at starte i Esbjerg. Min mor, hun bor stadig derude, men det er faktisk lang tid siden, jeg har været ved skolen og ved banerne, fordi at det er jo ikke lige noget, man kommer, når man ikke lige bruger det, og det gør jeg ikke mere. Så det bliver faktisk meget sjovt at se, hvor man har spillet og gået i skolen. Så jeg ved ikke, om der er nogen af de der små, der kan huske mig eller noget. Jeg ved ikke, om der er mange lærere, der er tilbage, som jeg havde dengang. Jeg tror, der er mange, der er stoppet. Jeg ved, at min klasse der er der. Hun er ikke derude mere, så jeg ved ikke, hvor mange der er tilbage på dengang. Men der skal nok være nogen, jeg kender nok. Der. Ikke? Og så til venstre på det. Der er du klasse nu. Der er klasse, tænker jeg. Der er vi. Der er inden i storhallen kom, der var den der hal. Det var verdens mindste hal. Hej. Hej. Hvad laver I? Vi er i skole. Hvordan? Har jeg også været i skole? Hvordan er det? Jeg har aldrig stillet store krav i forhold til, hvordan banen eller hvordan omgivelsen skal se ud. Jeg forsøger altid at gøre mit bedste, og det får vi også i den grad brug for i år i første division, fordi at der kommer der ud til nogle steder, hvor jeg vil ikke sige, at det er dårligere end det her, men jeg tror ikke, at nogle af stederne, der kan banerne godt ligne det her, og jeg ved da, i Brabrand, hvor den gamle Rosenørn, han spiller, der ved jeg, at banen ikke godt ligne en bane til trehold spiller på, men det er jo, det gør ingen forskel, at det er stadigvæk fodbold, og det er 90 minutter, og man skal stadig gå efter at vinde en kamp, så selv omgivelserne, det ender ikke noget for mig. Man skal stadig præstere det bedste, uanset hvordan det ser ud, og det er også det, der viser, hvor god en fodboldspiller man er, om man kan op det her for det, synes jeg. Premier League. På dit hold, der er Chelsea. På det her? Ja. Først, det skal jeg også have! Lukas, du må låne min pind! Ja, det er det også. Jeg har haft pindet. Ja, ham har jeg også. Og vi har også en Mette. Jeg ved ikke, om Mette er. Selvfølgelig vil jeg hellere spille Superliga end VFB. Det er ikke sådan, det skulle lyde, men jeg ser ikke det her år som værende katastrofalt, hverken for FB eller for mig personligt. Det er klart, at vi skal helst rykke op i første hug, og det ser jeg også gerne selv for mig selv og for klubben, at vi gør. Fordi at selvfølgelig vil man helst spille på højeste hylde, og det er Superligaen selvfølgelig i Danmark. Så når jeg er herfra, og vi rykker ned, og jeg altid ser FB spille, så betyder det noget for mig at se, at vi rykker ned, og det gør ondt på mig, og det gjorde det ekstra ondt på mig, da vi rykker ned, da jeg selv var med i det, og havde en andel i, at vi rykker ned ved at spille. Så det selvfølgelig vil jeg da gerne gøre det bedste for klubben og hjælpe os til at rykke op igen, og det tror jeg også godt, vi kan, men vi har meget arbejde med endnu, fordi at vi er ikke fuldendt endnu, og det kommer heller ikke bare lige sådan, men jeg håber, vi kan få alle de point, som der skal til, for vi rykker op i sidste ende, og ja, så må vi se, hvordan det ser ud, når vi slutter sæsonen. Det var sjovt. Det var dejligt at se mange unge mennesker, som alligevel følger en og ja, kan huske mig, eller husker mig. Selvom jeg stadig spiller, at de kender en, og de ja, ser op til en, og synes, det man laver er godt. Og det var det, det handler om i sidste ende, at mange unge folk, de kan lide at se fodbold og lade sig inspirere måske selv en dag. Kan blive, ja, nå noget af det, jeg når, måske komme til at spille på førsteholdet, fordi de ønsker måske at prøve det samme, det ved jeg ikke, men jeg håber i hvert fald, jeg kan motivere, og ja, nogen, der gider at følge med. Jeg kan huske, jeg var, det ved jeg ikke, for 4 år siden, der var med til et eller andet stafetløb, hvor jeg klippede en snor over til et eller andet i Sønderæs, hvor der også var noget lignende det her, men der var jeg ikke, altså der er jeg ikke spillet endnu eller noget, så der var ikke så mange børn, der kendte mig, så der var det faktisk bare lidt akavet på en eller anden måde. Ja. Jeg var ude, som om jeg var en eller anden folk kendt, men det gjorde det ikke rigtigt, så det var sjovt, når folk de, ja, kender en og synes, at det er sjovt, man er derude, og de ved, at jeg har fra og sådan noget der, så det gør det bare ekstra fedt, og ja, at se mange børn, de er glade og får en god oplevelse ved det. Nu har jeg jo noget at leve op til, nu der er mange unge, der lige har set mig, og lovet, at vi
at vi stammer os an i den her sæson her, så det må vi hellere prøve. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?